Computerdata er overalt. Gennemsyrer vores privatliv og ikke mindst vores arbejdsliv. Data kan afgøre, om en virksomhed lever eller dør. Alligevel skal vi ikke glemme, at data i sidste ende handler om mennesker. Data handler om vores medarbejdere, vores arbejdsprocesser og vores resultater. Hvis vi arbejder for at holde vores hjem, vores arbejdspladser og vores ejendele sikre, burde vi så ikke gøre det samme med vores data. Sidste år blev 56% af danske virksomheder hacket, og det er desværre en voksende tendens. Det er mig ubegribeligt, at man bruger så meget tid, energi og penge på IT og dataløsninger, der bryder sammen og er så sårbare over for angreb. I de sidste 11 år har jeg leveret sikkerhed og datacenterløsninger til nogle af de største og mest succesrige virksomheder i USA. For mig handler det om at bruge den erfaring til at gøre en forskel for dansk IT-sikkerhed. Jeg har lagt al min energi i at levere et klart alternativ til alle de dyre og usikre IT-systemer. Det alternativ hedder Scandia Cloud. Egentlig betyder Scandia Cloud bare, at jeres workflow og den arbejdsproces, I har opbygget, fortsætter som den altid har gjort. Bare inden for rammer, der er brugervenlige, mere sikre, fleksible og skalerbare. Vores server arbejder lynhurtigt, og de er sikret mod både nedbrud og hackerangreb. Scandia Cloud er et dansk produkt. Derfor befinder dine data sig på danske server i Danmark. Altid. Og det betyder, at dine personfølsomme data er i sikkerhed og bliver håndteret i overensstemmelse med både nuværende og EU's kommende persondatalov. Scandia Cloud giver dig, og kun dig, kontrol med dine data.